Vi har fået helt nyt merchandise, både tracksuits, muslimmåtter, rygsækker og caps, ud over alt det andet, vi har. Jeg vil blive virkelig glad, hvis I smutter ned på linket i beskrivelsen og køb det, inden det er for sent. Hej sammen og velkommen til endnu en Vino-kanal. Og i dag, der er det simpelthen endnu mere Prank Wars. Og i dag, der sker der noget mega sindssygt. Og i dag, der skal vi simpelthen til end og dræbe Ender-dragen. Og I kan se lige nu, hvis du trykker her, så er Kit og Festem allerede online, og Julix kommer lige om lidt. Vi skal nemlig alle fire på dag. I sidste episode, der fandt vi jo end på talen, og der er ikke nogen af de andre, der har fundet dem. Så det er mig, der skal give dem koordinaterne, så vi kan tage dig til. Så det er den eneste grund til, at vi ligesom kan tage dig over. Det er fordi, jeg simpelthen bare har grindet en hel masse Enderpearls, og lavet Eye of Enders, og alt det der. Det er virkelig fedt. Men vi skal gøre os klar. Altså, vi er da ikke klar endnu, er vi det? Jo, det kan måske. Det ved jeg ikke. Jeg har i hvert fald taget mine tre Totem for Undying på mig. Det er nok en god idé at have dem. Så er jeg i gang med her at få skaffet mig en bue, og det er lidt det, jeg skal. Jeg skal have skaffet mig en bue. Der skal vi lige hurtigt op her, og jeg tænker pil. Vi har mange pil, det er godt. Jeg tænker, at vi laver os en Infinity Boo. Nå, vent, det er jo, så behøver jeg jo ikke den her. Men vi kan også have en Mending Boo. Ved du hvad, jeg tænker bare, vi tager os en Infinity Boo. Så skal vi kun have en pil. Det tænker jeg er en god idé. En pil der. Arrow, ved du hvad, vi tager faktisk så mange pil her med. Måske tager vi 29. Hvis nu der sker et eller andet med en pil, så har vi altid flere. Og så skal vi have lavet os en god Boo. Og jeg tænker, at vi havde en god Boo. Nå, hvor var den? Den var... har jeg taget den ud? Hvor er den Boo henne? Jeg havde en mega god Boo. Hvor har jeg lagt den hen? Bue. Har måske lagt den her ned. Jeg har nok lagt den her ned. Fordi jeg havde nemlig en bue, som jeg havde fået. Og jeg har også en hel masse buer, som I kan se her. Jeg har mega mange buer i den her. Der er mange buer. Jeg kan bare tage en der, men jeg vil gerne have den bedste bue. Unbreaking 3 power 3. Det skal vi jo have. Vi har to power 4, så laver vi power 5. Unbreaking 3. Så har vi flame, infinity og det ved jeg ikke, hvad vi skal bruge den til. Men skal man bruge mere unbreaking power, flame og infinity? Punch, det behøves vi ikke. Vi skal ikke bruge punch til noget. Så ved du hvad, det er simpelthen det vi har. Så nu skal vi, nu håber jeg virkelig bare, at vi har nok en, vi har nok levels. Jeg har også lige lavet noget mad. Sat noget mad over her. Og der, bum, 47 mad og 16 brød. Ved du hvad, jeg tænker ikke, vi tager brød med, fordi det giver, det fylder en en inventory plads. Hvad er det her? Grey light stained, light grey stained glass. Hvad, er der en, der pranket mig med det her? What? Hvad er der sket? Vent, der er en, der havde en prank. Det, man kan nemlig ikke se det der. Det er derfor. Nej, vent, er det også andre steder? Vent. Ha, det er der også. Det er over det hele. Er der ikke noget her? Vent. Hvor er det hen? Der. Ha, I was sight. Det vidste jeg slet ikke. Nå, okay, jamen, okay. Nå, jamen, nå. Okay, ved du hvad? Jeg tænker, at vi gør lige sådan her. Vi gør lige sådan der. Kan man ikke gøre sådan der? Okay, og så lægger vi simpelthen bare dem her lidt over det hele. Der. Okay, så nu skal vi lige have lavet en bue. Er den der anvil ikke snart ved at gå i stykker? Okay, vi tager power 4 og power 4. Det giver power 5, hvis vi bytter rundt. 7, ja, power 5. Og så skal vi have den her, så vi har power 5, unbreaking 5. Det er allerede meget godt. Så skal vi da helt klart også have 7 levels. 5 levels for flame. Så hvor meget skal vi bruge her? 11 levels. Okay. Det burde ikke være det sværeste at få 11 levels. 11 levels. Ja, vi har også vores trident, som vi også selvfølgelig kan kaste. Jeg tænker, vi har begge dele. Og grunden til, at vi ikke skal have brød med det, fordi vi har alt for meget i vores inventories, til det ligesom vi overhovedet, at det vil virke. Nogle fakler, måske nogle flere fakler. Skal vi ikke også have det med? Okay, nu har jeg faktisk lige enchantet min bue her, og nu har vi fået Power 5, Unbreaking 3, Flame og Infinity. Og nu har jeg lige fjernet, smidt mine to dem axe og shovel ind, fordi, og så har jeg også lige lavet 8 golden apples, fordi at hvis jeg havde de to, så havde jeg faktisk en fuld inventory uden noget andet på. Altså, der var ikke nogen tomme rum, som var plads til et eller andet. Så det er godt, vi lige har det nu. For jeg tror ikke, vi kommer til at bruge, hvis der er ikke noget træ, og der er nok heller ikke noget sand i end. Så det er jo meget godt. Så nu tror jeg faktisk stort set, vi har alt, vi skal bruge. 2-8 golden apples har jeg også lige lavet. Alt mit guld, der, jeg har ikke mere guld. Men jeg fandt også lige ud af, der er sket noget herude. Der er sket et eller andet. Der er et eller andet, der ikke er, som det skal være. Jeg føler bare lidt, at der er et eller andet, at der er et eller andet. Jeg tror faktisk, det er noget, det der er noget weed herover, der ikke ligner helt. Nej, det er selvfølgelig, hvad er der sket her? Nu skal jeg jo selvfølgelig så bruge, jeg er ret sikker på, at jeg skal bruge min økse til at fjerne det her. Der er en eller anden, der har pranket mig med den her prank, og jeg kender godt den her prank. Det er meningen,
at det skal være, at det skal lag. Jeg tror, derfor personen har lavet det. Der står ikke noget skilt, tror jeg. Men det er meningen, det skal lag. Åh, ja, det gør det. Det lagger. Så det vil sige, at nu kommer det til at lag virkelig meget, når det er, jeg fjerner alt det her. Og det lagger, ja, det lagger i hvert fald lidt. Så hvis man skal fjerne alt det her, så kommer det til at lag. Og, men nu får vi gratis bambus, så det er da meget godt. Men, men det kommer til at tage lidt tid at lag. Heldigvis så kan man tage den nederste. Hvis man ikke kunne tage den nederste, og man skulle tage hele vejen op, så ville det være. Så ville det være en mega ond prank faktisk. Men heldigvis kan vi gøre det her. Så det er simpelthen lige den her prank, og som jeg lige ville reagere på. Og ja, lige ville fjerne. Ej, jeg kommer nok ikke til at fjerne den, inden vi tager ind i nether. Men jeg kommer da i hvert fald lige til at fjerne noget af det. Så ja, jeg tror egentlig bare, at jeg tror, at de andre sidder og venter. Vi mangler stadig Judex. Han skal ind på serveren her, så vi kan dræbe enderdragen. Ej, der er sindssygt meget bambus. Okay, men i hvert fald, så tror jeg egentlig bare, at næste klip bliver os, der er et samlet call, og er i fuld gang med at finde endportalen, og så driver vi enderdragen. Hvad så, pranksters? Yeah! Vi er samlet på Prankwars server i dag, for første gang i et call. Ja, yeah. Wow. Det er faktisk aldrig sket før. Vi har den Julix med. Wow. Hej med dig. Oh my god. Hej. Hej venner. Ja, det skal du ikke kalde. Nej, vi skal i dag klare ind og dragen. Det skal vi, ja. Vi skal nakke den dragen der, folkens. Det skal vi. Ja. Hvad står der? Vi sten, saks, papir med ægget, eller hvad? Hvad gør vi? Jamen, kan vi ikke have det i spawn eller et eller andet? Ja, vi laver et eller andet der. Det er ikke rigtigt spawn, men... Okay, sten, saks, papir. Men i hvert fald, så skal vi prøve den i dag. Der er link til alle sammen i beskrivelsen. Ja, selvfølgelig. Gå ind og subscribe til dem. Smid like på den her video. Skal vi? Vi rammer alle sammen 10.000 likes på den her video. Det kan vi godt. 10.000. Til sammen. Nej, hver for sig. Hver individuelt. Ja. Vi siger 100.000. Er det ikke 100.000 likes? 100k. Ned ad like i hvert fald. Ja. Og så får vi alle sammen playbutton, når vi har nakket den her drag. Og så... Ja, 100p. Ja. Så hvad har I med? Jeg har noget guldarmor med Protection 1 og Protection 2. Og et diamantsvær. Okay, den kan du lige... Hej. Jeg har bare den her trident her. Jeg har også nogle forskellige ting med. Wow! Yeah. Wow! Det kommer tilbage, når jeg kaster den. Jeg har, bare roligt gutter, jeg har både med. Har du både med? Mm. Så, ja, det er, det er jo godt. Det har jeg set PewDiePie gøre. Så okay. Nå, altså, putter han enderdragen i en båd? Ja. Ja, det gør han ikke. Nå, så, skal vi afsted, eller hvad? Skal vi ud og nakke den her drag? Altså, jeg har koordinaterne, hvis det er. Skulle man have taget en boom med, egentlig, eller? Ej, det er mere god. Nå, jeg har blocks. Oh my god, jeg skal lige have nogle blocks. Så. Har I buer med? Yep. Ja, jeg har bu. Jeg har ikke bu. Oi, vi stod der og lavede det lige inden. Jeg har både med. Det er det, vi gør. Hvad er der, siger du? Der er det der kæmpe hus derovre. Okay. Er det den, du har nakket, eller hvad, Spy? Ja, jeg har nakket sådan en. Du er også lille til det, kan jeg sige. Nej, det var ikke mig. Det var lama. Lama? Det var lama. Det var en lama. Ja, okay. Sådan det er jo. Kan vi finde dig ind eller noget? Det burde være lige her. Og så 500 var det, ikke 400, så vi skal lige lidt den vej. Nå, jeg kiggede lige på screenshotet igen. 900. 5.000 var det. 5.000 var det. Ups. Der var I. Endelig kunne jeg finde jer. Hallo. Velkommen. Så går du rundt i dit guldarmor, men ej. Det er nice, det der bling bling er alt muligt. Det er fordi gulddreng har kommet tilbage. Jeg skulle lige til at sige, at det var rundt i gulddreng. Sådan. Er det, jeg brugte en bløde for det der stykke? Nå, hej. Ja, en gang. Vi drukner ham. Prank. Kan I lige sætte den der vand igen? Ja, den er hernede. Bare hop. Okay. Ej! Au! Hvad laver I, man? Wow. Prank Wars! Okay, ja, selvfølgelig. Der er en witch. Kill steal. Godt set. Du har vist øjne i krydderen, hva'? Okay. Nej, jeg tror, vi sætter... Ikke hop lige hernede. Jeg sætter lige hurtigt vand. Jeg gør, hvad der passer mig. Jeg er også med. Ej, spy. Nej, hvor spy. Er det dig, der... Det er mig. Har du lavet et achievement, eller hvad? Yep. Okay. Nice. Ej, du bor hvor er den henne? Det skal vi så lige finde. Okay, det er 1964, præcis. Det her. Og så... Ja. 545. Det er, okay. Det er den her vej. Yep. Så skal der graves. Au! Ja, men der er ikke en vej dernede. Lad nu være. I skal slå. Hvis I går rundt her, så... Vi kan bedre lige at mine. Ja, det er okay. Det kan jeg fornemme, ja. Silverfish! Skal bare smadre den der spawner? Skal vi smadre den? Altså, jeg ved ikke, om man kan bruge en silverfish. De dropper jo ikke noget. Men det giver XP. Der er mange! Der er mange! Hvad sker der? Okay, jeg er her nu. Så er der så mange. Skal vi hoppe ned? Er vi klar, eller hvad? Okay. Ja, det tænker jeg. Nå, der forsvandt spawner også lige. Ja, okay. Nej! Nej, nu stopper I!
Ikke noget. Nej, nej, nej. Nej, så stopper vi. Så stopper vi. Vi er bare alle sammen forræder lige nu. Okay, jeg er flippelig. Nej. Tro. Oh, nej. Okay. Oh my god. Oh, sorry. Oh, jeg prøver bare mine. Hvorfor slår I på hinanden? Hvad laver I, mand? Jeg prøver mine. Så er det bare mig med den langsomste hakke, der skal mine op. Skal jeg mine? Jeg har en efficiency 1. Ja, tillykke med det. Jeg har efficiency 5. Jeg miner. Ja, 4. Okay, jeg løber med spej. Sådan en drage, kan den flyve? Ja, jeg tror også, jeg kommer med spej. Der er sådan nogle drager der, de går. Nå, okay. Det så bliver det meget nemt. Så det gør, at jeg ikke tog bue med. Oh my god. Vi skal have nakket alle de der... Altså, de har det bedst i vand, men det hører man ikke så tit om. Hop i båden! Ja, og jeg tager en mere. Hop i båden! Ja. Ah! Den hopper ikke i båden. Nå, vi skal lige nakke... Ja, vi skal nakke alt det der. Bum. Oj. Har I blocks til at komme op? Nope. Jo, jeg har et par stykker, men ikke så mange. Jeg prøver at få sådan nogle enderpølser. Wow, vi har allerede gjort den low. Jamen, den healer sådan. Den har næsten altid liv. Den har fuld liv. Den har fuld liv. Vi har gjort sådan der. Nice. Okay. Ej, hvorfor løber jeg ind i det her? Det ved jeg ikke. Men den er godt nok, jeg synes godt nok, den er low lige nu. Havde du ikke båden? Den er jo næsten død. Jeg kan du ikke lige bruge din båd? Den er næsten død, gutter. Jeg har selv min båd. Mit armor, det er halsmadret næsten. Okay, jeg prøver lige at blokke mig op. Ja. Nice. Så beskytter jeg dig med det. Yes. Han hedder ikke med det. Åh, jeg dør. Jeg dør. Dør du? Ja, halvliv. Halvliv. Hvorfor? Det skader ret meget, at man kun har kunne lave. Man skal slå den nu, skal man ikke? Jo. Åh, ja. Oh, slå. Slå. Åh, oh, den er low. Den er low. Den er ved at dø. Den dør. Den er næsten død. Den er næsten død. Vi skader faktisk meget på den. Den springer i luften. Jamen, gør den ikke? Au. Det tror jeg ikke, den kan. Nå. Det kunne det godt være. Altså, jeg har selvfølgelig ikke spillet 14 så meget, men det tror jeg ikke, den kan. Det er første gang, jeg ramte den der. Ej. Det var sådan, at jeg ramte den noget. Også med min buff, eller et eller andet. Aho, lad være med at slå sådan. Kan I ikke lige stoppe en gang? Tak. Den er næsten død. Den er halvvejs død i hvert fald. Det er den faktisk. Det er der faktisk gået meget. Jeg er ret sikker på, at hvis man kaster sin trident ned i void, så får man den ikke, så kommer den ikke tilbage. Ja, det gør den ikke. Det sagde PewDiePie. Ja, så det må være rigtigt. Ja, nemlig. Kan den komme ned, så vi kan slå den, for jeg har ikke boomer. Det er som om vi ikke helt rammer. Åh, jo. Der er en ramme der. Den kommer ned, gør den ikke? Jo. Jo. Åh, slå den nu. Åh, den skader. Jeg dør. Den skyder med sådan noget, der går. Den dør nu. Han gør ikke, men den er tæt på. Tror ikke, den flyver lige inden den dør. Det tror jeg ikke. Jeg tror, den dør nu. Ja, jeg tror også, den dør nu. Kom, vi får den. Vi får den nu. Kom så. Ja! Sådan! Vi fik den, mand. Sindssygt. Frank går bare inden man løber. Wow. Godt XP. Godt gået. Nå, ja, XP. XP. Ja, så til vidste nej. Oi. 69 levels. Fik det hele der? Jeg fik 69 levels. Okay, du fik bare det hele. Det er det samme som PewDiePie. Nice. Okay. Alt er samme som PewDiePie. Så, der er vi nu? Der er også den her, der er portalen herover for at komme over til alle de der byer og sådan noget. Jeg skal have en Elytra, helt klart. Ja, 100p. Så, jeg har ikke det kommer til at tage lang tid at finde sådan en Elytra, tror jeg ikke? Nej, det tror jeg ikke. Ej, god tid. Vi har jo bådene. Ja, jeg har ikke bådene med. Jeg har brugt dem. Nå, noget, men man skal bruge en enderpøl. Det er rigtigt. Jamen, jeg har nemlig en med. Nå, men jeg kan stadig komme tilbage, hvis jeg... Jamen, der spawner nogle endermans rundt og hele. Ja, true. Wow, okay. Jeg er videre. Ej, jeg er død. Nej, det gør ikke. Ej, nu må I sige sådan. Død. Hvad mener man, er du død? Okay, nu kan jeg... Det er tæt på, at jeg røg ud af i hvert fald. Prøv at se, hvor tæt på, man er på kanten. Der. Ja, man spawner bare lige ved siden. Ej, skal vi ikke spørge det her, til når det kommer? Ja, det er sikkert bare sammen. Skal vi ikke gøre sådan her? Sådan der. Okay. Fedt. Hvad, skal I med eller hvad, gutter? Ja, jeg skulle lige hænde på. Okay. Hvad nu rører man egentlig tilbage til... Det kan man ikke. What? Nå, skal vi lige have... Åh, det er rigtigt, jeg skulle bruge... Vi skulle have en enderpøde. Ja. Jeg har en enderpøde. Åh, der er en enderman! En enderman! Hvor? Nå. Nå, du flyver, hvad sker der? Jeg har slow falling på. Nå. Nå. Det har jeg aldrig hørt om før. Nå. Ja, det er ja, jeg tror også, har I det blocks nok til det der? Nej, tror jeg, jeg kan kaste en enderpøde derhen? Ja. Det tror jeg ikke. Prøv. Jeg tror godt, du kan. Hvad sker jeg fik en enderpøde. Jeg skal lige prøve det her. Okay, ja, du kan godt derfra. 2, 1, wow! Enderpøl! Wow! Yay! Har I bare alle sammen enderpøls? Ja. Jeg mangler en. Vi skal have nogle af dem her med. Ja, det skal vi. Venner! Her, tag nogle blocks. Spy, du har ikke to enderpøls, vel? Nope, jeg har kun en. Vi ses. Okay, men så fandt. Ja. Men jeg gav dig alle mine blocks.
Ja, tak, tak. Hey, der er en by herovre. Jeg nakker en hernede. Der er en by. Oj, I skal bare løbe lige ud. Men jeg tror ikke, der er noget skib til. Så ingen vinger. Er det skibet, der giver vinger, eller? Ja, ja. Ja. Og der er også, det giver også dragon heads. Nå. Åh ja, det skal jeg have. Det skal vi have, ja. Nej, det skal jeg have. Det skal jeg have. Der er flere, ikke? Nej, kun et. Det skal være i spawn. Nej, der er mange. Ej, der er flere. Jeg kommer nu. Åh, de skyder dem der. De er farlige. Au. Hvorfor er der ikke nogen... Åh, der er en derovre. Ah, men altså. Nogen, der gerne vil dø. Gutter! Ja? Jeg har fundet den. Har du fundet? Nej, du lyver. Nej, jeg har fundet den med skib. Nej! Jo. Det er med skib. No. Nej. Det er sgu da min, du kan ikke tage den. Det kan jeg da. Minus 3.000 plus 1.600. Men du kommer ikke. Jo, jeg tipper. Altså, jeg optager alt det her, så jeg ved ikke, hvor meget du... Jeg skal sgu have det her. Oh. Når du optager, så husk at gå ind og subscribe til mig, og så... du fik det. Oh my god. Nej, jeg har ikke fået det nu. Jeg har bare besøgt det. Men har du nogen raketter? Nope. Jeg gider altså ikke til at lede mere lige nu. Det er ved at få en hjørne af det her. Nå. No. Ja. Nå, okay, nå. Det var den sæson. Jeg har fanget på den ø her. Skal jeg? Jeg går tilbage til den normale verden, jeg gider ikke der. Du kan bare hoppe ned i døden. Jeg vil hellere dø til en enderman. Ey, nå, er du død? Nu? Ja, jeg er tilbage, og jeg har ikke nogen allies for. Mission failed. Men du mister ikke dine ting? Nej. Det er meget godt. Men nu slår jeg det fra, så lige mister jeres ting. Wow. Wow. Okay. Jamen, jeg tænker da, at jeg kan prank jer imens. Har du ikke pranket mig nok? Jeg har sgu også fået et par stykker. Nå, jeg optager det igen, to sekunder. Ja, jeg kan så op. Jeg er tilbage igen. Jeg har ikke fundet nogen vinger. Haha. Haha. Ja, tak for det, Julek, så. Vi andre er stadig i gang. Ja, yep. Fordi... Ja, vi har masser af vinger lige nu. Jeg har faktisk ikke mere... Jeg har ingen vinger. Men jeg har ikke mere... med dem, sorry. Jeg har ikke mere tid til det her. Hvordan laver man sådan en chokerbox? To shulker shells og en kiste. Okay. Jeg har kun en med. Nå. I hvert fald, jeg vil sige tak så meget på den her video. Hvis du er ny, så subscribe, slå klokken til, og så ses vi forhåbentlig bare næste gang. Elytros! Yes! Woo! Hej! Hej! Jeg kan ikke mere. Fandt du søs nogen? Nej. Jeg har fundet nogen. Nej. Og jeg er lige sådan, wow. Nå, Spy. Skal vi lige finde to par vinger mere, og så... Hvor mange vinger har I? 0. Lige nu. Nå. Ja, jeg har også noget. Men jeg er på skibet. Lige nu faktisk. Har nogen raketter? Er vi klar? Vi skal rundt og finde nogen. Er vi klar til achievement? Åh, mand. Boop. Kom ind. Ja, tak. Det er godt, det er. Og sådan gik det simpelthen til, at... Vi har dræbt Enderdragen, og jeg har fået et par Elytra, og faktisk så noget, som jeg ikke optog, men jeg fik også fundet et par ekstra Elytra, fordi, at, som I kan se her, så fik jeg fået et par ekstra Elytra og en hel masse gear her. Og de her ekstra Elytra her, det er nok nogen, vi skal give til Kit. Jeg fandt faktisk tre ekstra, eller to ekstra, og så mit eget, så tre i alt fandt jeg. Det ene gav jeg til Festaben, det andet det kommer jeg til at give til Judex, og så... Nej, ikke Judith, han fandt selv, og så er det Kit Gear, og så har jeg selv mit eget her. Og ja, det er allerede ved at gå i stykker, men så er det godt, at man kan putte mending på det. Det vil sige, at hvis vi lige gør sådan her. Bum, prøv lige at se, så er der mending på den her. Så den kan simpelthen også blive repareret, det er mega fedt. Så dem har vi nu også, dem kan vi nok bare lige have på os her. Og dem skal vi give til Kit, og jeg tænker måske, vi kan lave sådan en lille, hvad kan man sige, en lille leg, hvor det er, han ligesom skal prøve at finde dem her. Så det kunne være måske en lille prank, jeg ved ikke helt hvordan. Hvis I har nogle gode idéer, må I meget gerne skrive ned i kommentarerne, hvordan vi kan lave en prank. Men hvor vi alligevel får givet ham de her Elytra her. Jeg ved det ikke, nu gør vi lige sådan her, fordi vi har nemlig også fået de her shulker boxes. Og dem kan vi jo faktisk, der kan vi jo faktisk gøre sådan der, og sådan der. Ja, så kan man lave shulker boxes, og for jer der ikke ved, hvad det gør, det er, at man kan lægge ting derned, og så kan man tage dem med sig. Og så kan man se dernede, hvad der ligger i dem. Det er mega fedt, så kan man sætte dem ned igen et eller andet sted. Og så er de dernede. Det er mega smart at have sådan nogle her. Så der kan man lige have nogle flere ting på sig, hvis man skal det. Bum, sådan der. Ja, og så har jeg også fundet en masse andre ting. Jeg har fundet en skål. Mega god skål. Vi har selvfølgelig allerede et par. Unbreaking 3, Efficiency 5. Det her der, Efficiency 4, Unbreaking 3. Der er den så også Fortune. Jeg ved det ikke. Vi har i hvert fald nogle ret gode skåle. Jeg tænker faktisk, at vi kan godt beholde de her skåle her.
Så har jeg fundet en hjelm med Aquafinity og lidt mending og sådan noget. Og så har jeg fundet dem her. Leggings med Curse of Binding. Og det var Curse of Binding, vi gerne ville have. Det var det, vi ville have haft hele sidste episode og fra et par episoder siden og alt det der. Men det er selvfølgelig nogle bukser. Men på den anden side, så tænker man, okay, så giver jeg ham den på. Ha, du har fået de her bukser på. Men så er de Protection 4, Unbreaking 3 og Mending på Diamond bukser. Det vil man jo alligevel ikke tage af, så det er jo alligevel, altså, det vil man jo alligevel gerne have på. Så det er jo ikke rigtig en troll. Så tror jeg også, fandt jeg nogle andre nogen. Det ved jeg ikke. Skal lige se her, har jeg nogle andre? Det har jeg nok ikke. Det var de eneste Curse of Binding, jeg fandt. Men vi kan selvfølgelig altid bare tage dig ned igen og lede videre. Det tror jeg faktisk lidt, jeg har lyst til at gøre. Det gør jeg nok imellem episoderne. Der løber jeg nok rundt dernede, finder måske et par flere elytra, nogle flere kister og håber virkelig på, at jeg kan få noget Curse of Binding på noget, der er værre end det her. Så det er nok noget, jeg gør imellem episoden, og så håber jeg faktisk i næste episode, at jeg finder noget, som vi kan troll eller prank en eller anden med på serveren. Fest er med inde lige nu, men han har ikke svaret på mit hej. Jeg tror, det er, fordi han AFK fiskefarmer lidt. Ja, sådan er det. Men det er simpelthen episoden, det her. Det var en ret god episode, vil jeg sige. Vi fik klaret Enderdragen, og vi har fået nogle shulker boxes. Vi døde slet ikke, så det var jo, jeg døde til sidst. Men der var jo ikke, hvad hedder det der, keep inventory på, så man mistede ikke sine ting. Så vi hoppede lidt ned i end, bare for at komme ud, fordi det var sådan en lang vej. Jeg havde gået sådan 4-5.000 blocks ud. Ja, men i hvert fald så skriv ned i kommentarerne, hvad det er, I gerne vil have. Jeg prøver at flette en eller anden prank, jeg prøver at flette ind i, at jeg skal give Kit nogle elytra. Så jeg prøver et eller andet med det. Men i hvert fald så vil jeg bare sige tak, fordi I så ikke med. Og så er der ikke andet at sige, inden vi ses til næste video. Ej.